Halløjs alle sammen, Kawaii Thomas her fra Kawaii Gaming. Så vi kan se hvad videoen hedder, så er det her computerting unboxing. Det er sådan set unboxing og i en af tingene. Fordi den er ikke pakket ind overhovedet. Så, ja. Så, her har jeg den første item, som også har de andre items i sig. En computertaske. En god en. Og I kan huske hvordan, I kan vel ikke huske hvordan mit gamle setup så ud. Mit gamle setup plejede at være herover. Der var lidt solvand stod, sådan er. Nu er det så blevet rykket hernede, fordi 2 fjernsyn. BGA. Ja. Og HDMI. Så det er godt. Og begge fjernsyn duer. Så. Og det var den første ting. Det var tasken lige her. Så har vi også en anden ting. Det her, det er item. Det er ting nummer 2. I får ikke lov til at se, hvad tingene er. Ting nummer 2. Det er for ting nummer 1. Ja, jeg skynder mig så hurtigt jeg kan på at få en saks. Jeg lukker døren, så jeg ikke kan høre noget. Jeg optager. Man skal altid fortælle sin mor, at man optager. For ellers ender det med, at hun går ind ad døren og begynder at råbe og skrige af mig. Sådan noget. Så lad os unbox item nummer 2. Fra item, eller ting nummer 2 fra ting nummer 1. Og det er ikke sat på med tape, så. Det er det. Altså, jeg er lige kommet hjem fra skole, så jeg er også pisse træt. Jeg er i hvert fald i søvn i timen. Det er altid sjovt. Så sekunder, jeg henter din skraldespand. Og jeg sætter sgu lige Messi og Benjamin. Jeg kommer til at vælge noget. I får ikke lov til at se, hvad der er i skraldespanden, fordi der er masser af lort deri. Så der er det fra ting nummer 1. Det er skulderen. Så du skal gå med den. Fordi lortet bliver fandme tungt. Og den er båret endda. Så man kan indstille den. Så man har den herovre, så det er fint. Herovre, fint. Så. Det var ting nummer 1. Det er ting nummer 2 for ting nummer 1. Så kommer ting nummer 3, som alle computere skal have. Det som jeg ikke har lige nu, fordi min mus er lavet til ikke at skulle have det.
det er, hvis jeg kan få den fri, en mousepad. Jeg kan ikke finde en af dem med brysterne, desværre. Det må I heller ikke se. Sådan noget sælger jeg Føtex, ikke? Altså alle 3 af tingene her har jeg fået fra Føtex. I computertasken, musmånden her, og så en item mere. Jeg må se. Non-slip. More colors available. Løgn. Der var kun den her ene farve. Og jeg kan ikke komme ind i den. Fordi at den er klipset på, eller hvad? What? Den er klipset på. Saksen.